My Little Pony. Cutie Mark Magic Ponies elsker bare med nye venner. Og med venskabsappen bliver det endnu sjovere at lege med dem. Der er altid gang i Pinkie Pie, og med hendes fjernstyrede scooter kommer der endnu mere drøn på. Hun suser afsted og snorer rundt ved tryk på fjernbetjeningen. Ny Pinkie Pie RC Scooter.